Hvad bruger du, når du skal rense øjne på din hund? Ja, jeg bruger en nogle øjenbad. Det der fra Showtech her. Man kan få det i en stor flaske, og man kan få det i en lille flaske. Så prøver vi at vise det der med vatrondellerne her. Så tager man en vatrondel. Og får rigtig godt med... Gør den rigtig godt våd. Og så vasker man simpelthen øjet. Og man skal simpelthen ikke være bange for at... Så der sker ikke noget ved at få det ind i øjet? Nej, det kan det sagtens tåle. Men man kan se på vatrunddelen jo, hvordan den kommer. Ja, den bliver beskidt, ikke? Fordi den renser. Og det jeg mener, at der sidder heroppe, og man kan se her, det er faktisk bakterier, der sidder ved øjnene. Og det er det, der får dem til at lugte. De lugter ligesom en våd karklude omkring øjnene. Og så tager jeg en anden vatrunddel til det andet øje, så man ikke lige står, og hvis det nu skulle være noget sygdom, så får man det ikke smittet. Får man så det brune væk under øjnene? Ja, så tager man en lille, sådan en lille spidskam. Hvis man har nogle af de der små pelshunde, så kan man også bruge den, når man skal lave top og sådan noget på dem. For der kan man med den her lave sådan en fin lige skilning, som gør, at de beholder toppen i. Det viser vi en anden gang. Så skal man lige have... Så træer man det simpelthen ud. Øjensnask. Hvor tit bør man rense der, hvis de har? Hver dag. Man skal gøre det hver dag. De kan ikke selv rense de øjne her. Hvad kan være årsag til, at øjnene løber? De kan have nogle øjensygdomme. Det kan man få tjekket ved øjendyrlægerne. De kan have nogle øjenhår, der gror indad i øjet, så de rammer hele tiden ind på øjet, og det irriterer mig rigtig meget, så øjnene løber. Man kan også sørge for at blive klippet fri her omkring ved øjnene. Når vi bruger valiersaksen, det er fordi, at den er ikke skarp overhovedet. Den er hverken skarp herude, og den er heller ikke skarp at bruge. Og den er i frem for en saks, hvis man er bange for at komme til at klippe sin hund. Så i øjnene eller sådan noget, det er der mange, altså man skal bare have hunden til at være rolig, når man gør det. Og de plejer bare så hurtigt at lære det, synes jeg. Så de faktisk er ret rolige. Okay. Men ellers så skal man have sin hånd hernede under. Og så skal man faktisk holde fast i det skæg her. Så man har godt fat i hunden. Mm. Så man kan ligesom gøre sådan her med den, uden at den kan komme ud af grebet egentlig. Og det er sådan det er noget, man sådan lærer sig selv efterhånden, og hundene de plejer at acceptere det ret hurtigt. Ja, for det gør ikke ondt på dem. Nej, det er ikke noget, der gør ondt. Og man kan tage lidt mere hårdt fat, altså klemme lidt mere til, hvis den vil prøve at komme væk. Nu prøver jeg lige en gang at vise det. Så lægger man den ind her, og så klipper man af. Og det gør jo også, hvis man har dem fri for hår her omkring øjnene. Det gør også, at der ikke kommer så meget øjensnask i dem. Mm. Jeg kan lige vise det med saksen også, når man har styr på det. Ja, så du peger vel egentlig saksen sådan væk? Den er faktisk slet ikke over ved øjet. Den ligger faktisk sådan her. Og man kan se, hvor fin hunden. Den lukker selv øjet, når der kommer noget op i omkring dens øje. Den ligger man lige der. Og så igen den her lille, den er super god til at tage de der omkring øjnene, fordi den er så tæt. Prøv at tage den anden side også. Det skal jeg lige over på den anden side. Nu holder jeg på en anden måde, men jeg holder i skægget herovre. Man må lige finde ud af med sin egen hund, hvad der er bedst. Det skal i hvert fald helst være roligt, når man gør det. Og snorker den sådan lidt. Så er der lige sådan nogle ting hernede i, hvis man har gang i de der sakse med mundvigerne her. Det kan man simpelthen lige fjerne også.
Igen skal man vel også sørge for, at hunden ikke bevæger hovedet. Ja, man skal prøve at lære den at være rolig, når man gør det. Jeg vil lige prøve at gøre den anden side også. Så det er alt det grimme, du klipper væk? Ja, det er faktisk alt det der beskidte der. Lige hen i kanten her. Og det er ikke værd at bare prøve at redde det væk eller vaske det? Nej. Fordi, det gør ikke så meget? Nej, ikke når det er sådan en hund, der er sådan rimelig kort. Nu har den jo stadigvæk sådan en fin snude her, ikke? Ja. Hvis den skulle være langhåret, ligesom i fuld pels, så vil man jo rigtig prøve at rigtig ved. Det kan man også godt. Det er en god idé, når man har noget med, hvis man skal gøre noget ved hundenes ansigter, det er så, man prøver at rige hårene fremad sådan her. Og det er for at se, om der er noget, der kommer ned og irriterer dem. Og så hvis man ser noget, der kan virke som om, det er lidt for langt, så kan man lige effilere det væk. Effiliersaks er simpelthen så god. Der kan bristen bruges til alt. Hvad er fordelen ved at klippe en effiliersaks? Det er, at man klipper ikke bare lige sådan bang, og så er det væk. Man klipper det lige så stille og roligt. Så den udtønder lidt? Ja, det gør den. Og det er derfor, man kan bruge den til filter også. Og man klipper ind i en filter. Ja, så man kun klipper nogle. Ja, så kan man rette ud, så bliver den ikke, hunden ikke skaldet. Ja, den er blevet meget fin nu, ikke også, i forhold til? Ja. Ja. Det kan Karin lige gå derovre. Så holder Grace øje med hende.